Der var kø på den røde løber, da der onsdag aften var premiere på den nye film om Nelson Mandela, Mandela vejen til frihed. Nelson Mandela huskes især for sin frihedskamp. Men hvad vil Danmarks mest kendte ansigter egentlig helst selv huskes for? Hvad jeg vil huskes for? Jamen, jeg vil da være lykkelig bare at blive husket af min familie, så er jeg lykkelig. Jamen altså, hvad vil vi huskes for? Hvis jeg skal huskes for noget, så skal det være, at jeg kunne synge. Og at der var en rockmager. Og jeg hader at tale om mig selv i datid, fordi jeg har kysset døden. Er der en bestemt sang, du gerne af din egen sange, du gerne vil have, bliver husket og spillet? Ja, den jeg elsker, vil jeg gerne have, at folk de husker, fordi der virkelig er et budskab. Min seneste single fra min sidste plade, som er blevet et hit, som hedder Hjem, vil jeg også gerne huskes for. Og overgiver mig langsomt. Jamen, jeg kan blive ved. Jeg har mange numre, jeg håber bliver husket. Hvad jeg gerne vil huskes for? Nej, det er ikke for det. Det er ikke for det, jeg bare siger. Nej, så er det sådan, mit smil. Jeg lever, jeg laver pisse. Og mine evner som mor. Der er simpelthen et sted, hvor man træder over linjen og siger, det må ikke blive her. Tak for det. At vand er intelligent, og børn ikke må slås, og at papir skal man bruge i små mængder. Jeg håber bare, at jeg bliver husket for noget positivt. Det tror jeg er et godt udgangspunkt. Okay. Jeg vil gerne huskes for at have været og været ham, der har kommunikeret en eller anden glæde ved dyr, natur, specifikt hunde, ikke? Og, ja, og kan jeg nå så langt, så jeg ikke levet forgæves. Hold nu op, det er meget voldsomt. Jeg håber ikke, at han var en fredens mand. Det håber jeg også, at jeg vil blive husket for. Jeg skal nok lægge mig lidt mere i selen fremover for at få det fremelsket. Men man gør jo, hvad man kan sådan i de små i hverdagen. Men altså, ind og sidde alle de år og sådan noget, altså, det håber jeg selvfølgelig ikke, jeg bliver husket for. Det kan man ikke konkurrere med, nej. Nej. Men er der noget, du tænker sådan, at du måske gerne vil huskes for det, du har lavet i dit liv? Ja, altså, hvis jeg kan bringe lidt glæde og godt humør rundt omkring der, hvor man bevæger sig, det synes jeg, det må da være dejligt at blive husket for det.